True Twist, de har samarbejdet med, der har lavet en challenge, og vores challenge, den hedder Backflip Challenge. Den går simpelthen ud på, at man skal filme en backflip, og det kan enten være på jorden, eller på sin havetrumlin, eller hvor man lige synes. Og så sende den ind på Daheros hjemmeside, eller via appen. Og så er man simpelthen med en konkurrence om en hel masse snoller. Så gør det. True Twist, de vælger en vinder efter en måned, og så bare give den gas. Send ind. Yeah!